De er jo nogle børn, som bliver meget hurtigt voksne på nogle punkter. Altså de mister deres barndom og deres ungdom, fordi de skal ud og finde føden hver dag selv. De er jo inde i en demografisk katastrofe i øjeblikket, ja. Og den kommer de ikke ud af, det tror jeg ikke på. Altså alkoholproblemet er måske et af Ruslands allerstørste problemer. Det er medvirkende til, altså alkohol og tobak gør, at gennemsnitslevealderen for mænd er 57 år. Og det er jo ekstremt lavt. Det er, du skal til udviklingslande for at finde noget tilsvarende. Det er ikke svært at finde de børneprostituerede, som her i St. Petersborg, hvor mænd ved højlys dag uddeler magasiner med billeder af prostituerede. Pigerne er 18 år, hævder de, men mange ser betydeligt yngre ud. Prostitution er blevet den sidste desperate udvej for mange russiske børn, hvis familie er blevet opløst, og fordi der er ringe hjælp at få fra de sociale myndigheder. Og det giver frit spil for bagmænd, der fremstiller porno med selv helt små børn. Der er jo en meget, meget, meget omfattende prostitution af helt unge piger. Børn. Og det er der, pigerne begynder at tjene penge. Myndighederne i Rusland gør ikke så meget, at der i hvert fald er et sted, de kan være. Men så behøver der altså heller ikke at være ret meget mere. Det er et meget barsk sted, ikke? Altså alle møblerne, det er sådan sengene, det er sådan nogle jernsenge, ikke? Der kunne stå måske 10 eller 12 på et værelse, hvor de boede sammen, ikke? Der var intet, der hed privatliv. Der var ikke noget, der hed, det her lille skab, det er mit. Eller jeg har bare en lille bitte ting, som er mit eget. Så er det sådan nogle meget store rum, ikke? Med gamle møbler og gamle gardiner. Man føler, at det er så støvet altså, over det hele. Ikke? Det er som om, det har været sådan igennem meget lang tid. Ikke? Det er ikke mit indtryk, at myndighederne gør så forfærdeligt meget. De kommunale myndigheder i Moskva, som jeg kender lidt til, de gjorde i virkeligheden ikke ret meget. De prøvede at holde kriminaliteten nede, men det er jo meget vanskeligt, fordi det eneste, de i virkeligheden lever af, det er jo kriminalitet. Det er 30 grader ute. Varmen og lukta som slår mot oss i cella kan ikke beskrives på film. Rommet er bare rundt 40 kvadratmeter stort. Det er 1 kvadratmeter per fange, for her lever og sover 40 tenåringer. Noen få vakter holder streng disiplin. Det som møter oss i leiren er 350 fanger mellom 14 og 21 år. De er her for å straffes. Noen for alvorlige forbrytelser, andre for smånasking. Det er noget, der ligner den samme cirkel. Langt de fleste klarer sig skidt. Det er også i en tidlig alder. På grund af alkohol og stofmisbrug? På grund af alkohol, stofmisbrug og barske levevilkår. Hvis man lever på gaden, og det pludselig er gået hen og blevet 30 graders frost, så overlever man ikke ret længe.